skriver teksterne? Ja, det er på den her plade, der har det været Hardinger, som står der hisset bagved, og ham der med solbrillerne, Peter Perm, og så undertjekket her. Det er også tre, der har skrevet dem. Ja. Er der nogen, der er blevet støttet over de tekster, som I har skrevet den her gang? Ja, mig. Det er alle de andre. Ja, han har ikke blevet nævnt i teksterne, det er derfor, han er støttet. Ja, det er Jens Hak. Hvor er min advokat? Han er ferieafløser. Så han har ikke så meget med teksterne på den måde. Hvor meget alvor der er. Hvor meget alvor. Jo, nu skal I høre. Altså, der er jo altid alvor bag humor. Ellers er det ikke sjovt. Så der er jo selvfølgelig nogle alvorlige emner, ikke? Og vi har emner om ozonlaget, som vi tager fat på, og hvad har vi mere? Og shubidua. Og telefonnummeret, ikke? Altså, og vent nu lidt. Og telefonerne, de her hæsleder, alle render rundt med. Og, altså, vi har jo en ozonlag, det har jeg sagt. Ikke? Og shubidua, og der er mange ting. Lavpriser. Og helvedes fart. Dollaren er faldet, og renten er steget. Med disse konjunkturer er det svært at have det rart. Jeg er ikke stolt. BMW'en er solgt. Han er ikke stolt, for han har solgt sin BMW. Nå, men pyt med det. Vi tager DSB. De fulde og de fattige har ikke patent på det. Aldrig har så mange været så meget ud og skide. På samme tid. Meget fornemt. Der er en ting, der altid har undret mig. Hvorfor er der ikke nogen kvinder med i Shubidua? Det er der også, kom. Nu er der. Du skal bare sige, hvis du går og tænker på. Nej, men det er fordi, vi er sådan en mandeklub, og det kan da godt være senere, når vi bliver lidt ældre, der kommer kvinder med. Sådan indtil videre. Senere på aftenen kommer der altid et par kvinder med. Hov. Der er nogen af os, der er gift. Det er jo det. Ja, det er jo ikke særlig meget. Så er de med i Shubidua senere på aften. Okay. Hvem er sådan bandets sexsymbol? Er det dig, Michael? Ja. Hvad synes du selv? Det kan være, vi skal lave en seerafstemning. Det kan da godt være. Altså, jeg kan huske en gang i 80'erne, der var jeg jo, kan I ikke huske det, hvor jeg blev stemt ind som et eller andet? Nej, det er der ingen, der kan huske det. Nej, det er ikke. Som årets dårligst klædte personer. Nå, ja, det er også, ja. Nej, jeg ved ikke. Ham der, det kan jeg jo ikke. Men måske Hallo. Kim. Måske Kim. Ja. Kim er der sådan her, og Jens. Kim og Jens, og Jens er ikke med i gruppen, så det står ilde til. Nej, men altså, vi er jo ikke, vi gør det ikke så meget i sex, altså. Gør vi? Nå, tænk mig selv. Vi finder os ikke i sex. Ikke. Vi finder. Jo. Nå, og hvor? Vi skal... Rundt. Du må ikke ud og spille. Rundfunk. Okay, vi tager det en gang til. I skal ud og spille? Ja. Ja. I skal ud og spille her til sommer, ikke? Undskyld, lidt ind. Ja, kom nærmere. Og Michael, du må godt kigge ud. Nå, tjek i kameraet, sådan noget. Soda. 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 Okay, vi er klar. Okay. Er I klar? Ja. I skal ud og spille her til sommer, ikke? Ja, det skal vi. Vi skal hele landet rundt. Vi starter faktisk nu her, og så spiller vi 25 koncerter og slutter den 10. juli. Hvor er det, vi slutter? I Lykken. Ja. I Lykken. Det er bare Lykken. Det er bare Lykken. Det bliver Lykken. Ja. Nej, slutter. Det bliver sjovt. Ja, det bliver sjovt. Og så skal vi holde sommerferie. Bagefter? Ja, det skal vi. Ja, det er Lykken. Det er Lykken. Så bliver vi deroppe. Okay. TV2, de kalder sig jo for Danmarks kedeligste rockorkester. I så Danmarks sjoveste? Ja. Ja. Det synes vi selv. Vi har delt det mellem os. Vi snakkede med dem, så fandt vi ud af, at de var de kedeligste, og vi var de sjoveste. Så det er vi blevet enige om. Altså i år. I år, altså. Ej, vi har ikke sige, at vi er de sjoveste, men vi har det sjovt, ikke? Ja. Og det er måske det. Det kan være, at de har det kedeligt. Det er derfor, de siger det kedeligste rockorkester. Vi har det sjovt. Det synes vi selv. Godt, men held og lykke med turnéen og det nye album, nummer 14. Tak skal du have. Vi shubidua, og vi er dumme. Vi spiller dårligt, og kender krumme. Vi laver reklamer, og vores damer er lige så gamle. Og lige så sure som vores ungdom. Op i træet står en solsort, og den fløjter glad til mig. Men den rimer kun på kolort, derfor flyver den sin vej. Vi shubidua, og vi er slemme. Når vi er ude at spille, er der ingen hjemme. Vi
og ingen baller. For lige så gamle og lige så sure som vores funktion. Bag ved busken står en blotter, og hun smiler glad til mig. Og så viser hun sin potter, og så løber jeg min vej. Vi shubidua, vi laver plader, og laver numre, så folk bliver glæder. Så får vi røgfuld i nogle aviser, vi er lige så sure som vores kongsko. Vi shubidua, og vi er smarte, der er nogle billetter i denne marte. Vi er store mauser og hårde tjavser, når vi holder pauser, får vi noget i klemme. Det er vores gummisko.